Hej. Hej med dig. Må jeg se det, du står med der? Ja, det må du i hvert fald. Det er en violin. Den er rigtig gammel, og jeg har spillet på en violin i rigtig mange år. Og så har du taget et svær med? Ja, det er et svær, kan man godt sige. Men det hedder sådan helt officielt hedder det en bue. Og den er der hestehår på, som så kan få strengene til at svinge, så det klinger skønt. Okay. Må jeg se, hvordan det fungerer? Ja, det må du komme. Jeg har 4 strenge. Og så bruger jeg den her til at spille helt lige på tværs. Det lyder smukt, men kan man så også godt spille uhyggeligt? Det kan man nemlig. Der er en meget berømt film, hvor der er sådan en scene, hvor der er en, der bliver dræbt med en kniv. Og det lyder sådan her. Og det synes jeg sådan set er ret uhyggeligt. Får man mærker af at skulle holde violinen op til hagen? Jo, de fleste violinister kan man kende på, at de har et violinmærke. Det sidder lige her. Jeg har også et. Det er der, hvor hagebrættet render. Og der, vi sidder og spiller jo mange timer hver eneste dag. Og så bliver der simpelthen sådan et mærke her. Og så der, hvor den rammer, jeg har også et, der er lige her. Og det er simpelthen rent slid. Ah. Hvorfor spiller du violin? Først og fremmest så er jeg forelsket i lyden. Jeg synes, det er en fantastisk klang, og den går lige ind. Altså lige fra første dag, jeg hørte en violin, så var det den der klang. Den ramte lige en meget dyb streng inde i mig. Så der fik jeg lyst til at spille, og jeg har aldrig haft lyst til at holde op igen.